Og det, der skal ske nu, det er, at nu her, cirka den første halve times tid eller sådan noget, der, jeg har jo taget min medhjælper Gitte med. Ja. Vi har jo lavet forarbejde. Vi skal ind et sted, hvor I kan samle noget til juledekorationen. Mos, bark, birkegrene, lidt gran. Hvad så vi mere, Gitte? Grankogler nogle steder. Nogle steder grankogler, lidt svampe og sådan noget. Så dem af jer, der har lyst til at samle det. Det er cirka den første halve time, I skal have øjnene på stilke og finde det, I vil. Vi er jo i statsskov, det vil sige, hvor godt samle, hvad I kan samle på jorden. Man må også godt tage gran af træer, der er højere end 10 meter. Så de der jeg, vi var lige ude at fælde træ i går, ikke også? Vi fandt et træ, der har lagt sig ned, så der kan vi klippe af. Ja, det gælder om at tage billederne, mens det er lyst. Eller, du kan også tage billederne. Jeg kan hoppe over. Det er det, der næsten ikke er til at få af. Jeg prøver ikke, jeg er helt nøglefri, så jeg trykker bare på knappen. Ja, ja. Nå, god. Du er godt sådan her. Nå. Det er jo flotte, siger jeg. Det er rigtig godt. Jeg har nogle flotte strukturer. Det er jo meget organisk herinde. Det, man siger, det er det med Juletræsskoven. Den er bare så meget natur. Der er så mange flotte strukturer herinde. Så de her... Skal jeg overstå det? Ja, ja. Det er også det er kun for børnebørn. Der er nogen, der er lidt bedre længere der fremme af. Men... Det gør det. Det er godt, I finder noget. Der kommer endnu mere mos længere henne af. Jeg tog den godt. Du må vente til jeg får Jeg venter, jeg har så meget tid. Jeg har ikke andet. Jeg skal ikke lige lave mad. Hvad ved jeg? 10x13 cm eller sådan noget. Her ligger det og venter på jer. Og meget af det, der er herude, det er noget, der hedder stjernemos. Det er meget smukt mos. Der er også noget mos, der hedder jomfruhår. Uha. Ja, men det her, det er så stjernemos. Meget smukt. Og det er jo enormt blødt at lægge sig i også, hvis man går tur om sommeren. Og lægge sig sådan noget mos og bare ligge og kigge op i himlen eller i træerne. Hvordan kan det være, du herude i dag? Ja, Susanne spurgte, om jeg ville med, fordi jeg godt kan lide at komme med på hendes ture. Ja. Og fordi sådan jeg lærte hende at kende, fandt jeg ud af, at jeg også ville være naturvejleder. Du vil også gerne være naturvejleder? Mm. Nej, hvor spændende. Kan du så bruge turen til noget i dag? Skal du selv lave juledekorationer? Eller? Mm. Er du, ja, det skal du også. Jeg skal hjælpe min mor med at lave nogle juledekorationer. Ditte, har du så samlet noget i dag? Ja, har du jeg har fundet to grankogler og noget mos. Okay, ja. Og plejer du selv at lave juledekorationer? Mm. Du har lavet det før? Mm. Ja. Okay. Hvordan kan det være, du gerne vil være naturvejleder? Det ved jeg ikke. Nej. Du synes, det er spændende? Mm. Er det mest med dyr, eller mest med naturen? Eller? Begge dele. Begge dele. Ja. Hvor lang tid har du vidst, du ville være det? 3, 4, 5 år. Så lang tid, ja. Spændende. Tak for det. Så var det første mus. Det var godt, vi tog flere med, hva'? Ja. Og se de der sjove, hvor de står lige oppe i. Yes. Det var da helt fantastisk. Tror ikke, du kan få den løs? Ja, ikke? Der sidder en stor en derom. Tak skal du have. Fint den til at falde. Og så bliver det simpelthen ført med strømmen hele vejen rundt om Møen, Liselund og videre hen af nordkysten. Og når så strømmen den bliver mindre i kraft, så lægger stenene sig. Så det vi går i nu her, det landskab, hvis I kan fornemme det, det er bakket. Og det er fuldstændig som de gamle strandvolde. Det har altså været strand engang, og den bliver ved at blive bygget på her. Lidt ligesom man ved ved andre årer og så videre i Danmark. Det er hele tiden foranderligt. Så ude ved Nyhårbroen, der er sådan nogle betonrester ude på venstre side. Og det er faktisk resterne fra de sten, eller de flintesten, der blev gravet ud i Juletræsskoven her. Det var nogle meget, meget flot kvalitet af runde, altså det, der hedder kugleflint, og det brugte man i cementproduktionen simpelthen. Så går vi videre ud, efter vi har samlet det sådan en halv times tid, så går vi videre ud i skoven.
og så begynder det at blive tus. Og så sker der noget ude i skoven. Så bliver det mørkt, efter det er blevet tusmørke. Og det er en helt speciel oplevelse at være i skoven, når det er på den måde. Specielt at være i Ulvshaleskoven, for det er jo en rigtig, rigtig gammel skov. Det er noget, man kalder urørt skov, det vil sige, at den er simpelthen den er fredet, den er hellig. Der er så mange forskellige dyr og planter og svampe og alt muligt liv derude. Det kommer I til at høre. Det, der sker med vores sanser, når det er, det bliver tusmørke, det er faktisk, at vi skærper, i stedet for vores synsans, så skærper vi vores høresans. Og vi kommer til at høre noget derude, som vi skal finde ud af, hvad er for noget, ikke, Gitte? Vi kan høre noget her. Ja, du skulle nok slippe os. Vi skulle bare få stykker imod hinanden. Nu kommer der nok en hårdbyr her. Så nu går vi stille og roligt op på stien igen. Tag det roligt. Nu er vi kommet til det, der hedder festpladsen. Og på festpladsen står der nogle kæmpe store gamle egetræer. I kan se et lige bagved her. Man ved ikke helt, hvor gamle de er, men de er nok over 300 år i hvert fald. Det var jo julenisserne, der i sin tid faktisk var skovvæsen. De boede i skoven året rundt. Men i november og december måned, der havde de travlt. Der skulle de ud, når solen gik ned og månen kom frem. Så var det deres tur. Så løb de ud og lavede alle